Ja, hej alle sammen. Det er mig og Emil. Vi har tænkt os at spille Minecraft, men ikke bare spille Minecraft. Vi har tænkt os at lave en survival tutorial, tror jeg Ja. nok, i Minecraft. I hvert fald noget i den retning, hvor vi laver alle mulige seje ting. Så vi har lavet en ny verden her, i den her perfekte, dejlige ørken. Ja. Det var et rigtig godt spawnsted. Og ja, vi har bare tænkt os at starte. Så hvad er det første, vi skal have, Emil? Først skal vi finde et træ, men hvor fanden får vi det her nu? Jeg kan se nogle træer derovre. Det er sådan, hvad hedder det? En sump-agtig. Sump, okay. Hvor skal vi bygge vores første hus hen, ved du det? Jeg ved ikke, jeg synes måske ikke, det er det bedste at bygge det i ørkenen. Nej. Fordi der spawner ikke så mange dyr og sådan noget. Jeg tror, vi skal bruge dyr til mad og sådan noget. Men jeg gider heller ikke herude i vandet og sådan noget. Kunne du høre det? Fuck, det regner så. Okay. Det gider jeg så slet ikke. Undskyld, ramte jeg dig? Nej. Okay, der er kun lige et træ her. Jeg tror, jeg svømmer længere ud. Kan vi ikke få nogle seeds herfra, Martin? Fra træet. Fra Ja. saplings fra træet. Siges det fra græsset. Fra træet. Ja, saplings fra træet. Ja, fra træet. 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 Ej, det var den. Det er herude på landet, Emil. Ja, nok. Du sekunder. Jeg har 5 nu. Der er mange blæksprutter, de kan helt... Det er sådan... De står og har lidt problemer med at svømme nedad. Fordi der er... Ja. Stakkels blæksprutter. Ja. Man burde næsten bare dræbe dem. Ej, det ville være synd for dem. Altså, nej, du kan godt dræbe grise og sådan noget for mad, men blæksprutter, nej. Nej. Det er ikke det Det værd. er noget andet. Har du fået nogle seeds, Martin, eller sådan noget? Eller hvis du overhovedet er i gang med det, hvor finder du henne? Jeg er ved at tage træ herovre. Nå, okay. Kan vi ikke bo i den svamp derude, eller hvad? Hvor? Derude, hvor du er? Det kan vi vel godt. Hey, herovre, der er også nogle grise og sådan noget. Jeg tror, det herovre, det er et godt sted. Så skal vi bare lige have nogle træer væk. De der blæksprutter, de skader ikke, vel? Nej. Okay, der er også grise her, Emil. Det er super fedt, kan vi få noget mad. Ja. Masser af mad. Jeg hedder bare, det regner for stress. Ja, det er lidt irriterende. Ved du hvad vi skulle have gjort, Emil? Vi skulle have sat det fra, inden vi filmede. Ej, det ville jo være snyd. Ja, okay. For jer der ikke ved, så snyder vi ikke i det her Minecraft. Ej, fordi det er jo en survival. Ja. Ja. Snyde det ødelægger lidt ideen med det. Og det er måske ikke lige den her vej, vi skal gå. Fordi jeg kan se noget, som måske allerede er her. Så måske skal vi gå den anden vej. Jeg tager lige en gris. Ja, okay. Hvis du forstår, hvad jeg mener med det der, jeg lige sagde. Det gjorde jeg ikke, hvad du snakker om. Der var måske noget, der var bygget, måske. Som vi ikke lige havde taget højde for, at vi gik den vej. Men ja, for jer der ikke ved, så bare glem det. Bare glem alt, hvad vi sagde lige her sidste minut. Ja, det er lige meget. Jeg har lige fået et æble, Emil. Mega awesome. Godt nok, jeg har 3 saplings. Okay. Synes, tænk, vi skal svømme her. Jeg hader at svømme. Ja, svømme, det går så langsomt. Vi skulle have bygget en båd, Emil. Hvad skal man bruge for at lave det? Bare en træ. Bare træ. Masser af træ. Seriøst? Ja. Og hvordan laver man dem? Bare lige kom her, og så laver vi den her. Så kan vi ikke bare følge kanten rundt her med ørkenen, indtil vi kommer til noget med træer. Jo, god idé. Og der regner ikke her, det er dejligt. Okay, lav det der. Okay, crafting table. Okay. Så bare lave en båd. Det er sådan... De 3 nederste, og så de 2 i midten ude i siderne. Hvis du forstår, hvad jeg mener. Nå, okay. Vent lige, hvad? De 3 nederste, prøv det. Og så 2 ude siden. Nå, ja, jeg har den. Okay, godt nok. Og så højreklik for at komme i den, og så kør. Ja. Yeah. Afsted! Så følger vi bare den her. Fast, tror jeg nok. Sådan der. Pas på, at du ikke smadrer den. Burde vi ikke have til det der crafting table? Nej, det har du godt, okay. Nej, jeg har ikke taget den med. Har du ikke? Nej, nej, det er lige meget. Vi har masser af træ. Der er også noget træ derovre. Måske skal vi gøre det derovre. Nej, ikke derovre. Okay.
Vi følger bare den her ørken her. Jeg ved ikke om det er bare... pas på dem der blade, du ikke støder ind dem. Au. Ja, okay. Godt, Martin. Ej, kan vi ikke være... Jeg skal lige lave en båd til dig, hva'? Nej, det går nok. Okay, du sejler rundt her i kanten. Hvad fanden skete der? Blev det bare lyst på sådan... Men hvad fanden blev det mørkt? Okay, jeg ved ikke. Hvis I så det, så var det nok åbenbart lag. Vi får se om det sker igen. Det skal vi nok få fikset ellers. Der er kul her, Emil. Kul. Vi skal have kul. Awesome. Skal vi ikke bare bygge vores her? Hule her. Ørken, Emil. Det kan jeg altså ikke lide. Men det kunne faktisk være sejt nok, så kunne vi lave en bro derover til. Ja, det kunne vi også. Når vi engang får nok materialer til det. Okay. Hvis det kun en af os, der skal lave en wooden pickaxe. Ja, det har de gjort. Okay. Skal jeg bare... Bare min det. Okay. Og så min lige 3 sten til mig, så kan jeg lave en jern, eller sten ind. Eller 6 må det være, du skal også have en. Ja. Og så måske et sværd til når det bliver nat, det kan jeg lave. Nej, det kan jeg ikke. Kan det ikke lige meget om jeg også laver en træ ind? Så kan folk også se hvordan man gør det. Sådan her laver du en træ pickaxe. Der er meget med Minecraft, hvor det er, at du sådan på en måde skal forme det du gerne vil lave i crafting table. Fordi du kan se her, over på billedet, der er det sådan, det øverste, det er sådan, ja, det ligner en pickaxe. Det er rigtigt. Jeg tror faktisk også, vi kunne også lave nogle fede fælder med her kaktusser her, så vi skal nok også have nogle af dem med. Men lavede vi ikke en hul her? Hvad snakker du om? Sagde du ikke, vi skulle lave en hul herovre? Jo, det kan vi også godt. Okay. Skal vi ikke lave den ind i bjerget eller sådan noget? Eller skal vi bare grave ned under jorden? Skal vi gøre det, så er det sådan en sejt base under jorden, det er sådan lidt sejt. Okay. Det kan vi godt. Hvor skal vi? Bare gør det lige her. Jeg skaffer også lige en chest, Martin. Ikke der. Ja, her. Ja. Jeg har ikke nok træ, jeg mangler 2. Eller 2 wooden planks, mener jeg. Har du ikke nok? Jeg har nogen. Her. Danke. Har du et sværd, eller skal jeg lave det til os? Jeg kan godt lige lave et, hvis der. Men det kommer til at være 3. Nej, jeg laver en sten en. Okay. Værsgo. Tak. Så laver jeg en sten pickaxe. Hvad skal ned mine? Hvor skal vi grave ned hen? Jeg har lige... Skal vi ikke bare grave ned her? Lige der. Jeg ved ikke, skal vi lave en trap, eller skal vi lave stiger? Skal vi lave en stige, bare for sjov? Jo, så er det også sådan, så kan man ikke så nemt se det. Så er det bare sådan et hul. Skal jeg bare gå ned? Ja. Så går jeg... nej, jeg lægger lidt. Gør du? Ja. Det er ikke godt. Nej. Men jeg ved ikke, hvis jeg går ud af Minecraft bare sådan lidt, om det så forsvinder. Om jeg stadig filmer, eller... Så det tør jeg ikke rigtigt. Nej, vi fortsætter bare, så må vi se. Okay, nu lægger jeg ikke mere. Jo, lidt. Men jeg tror ikke, jeg kan spille med det her. Kan du ikke? Nej. Okay, hvis vi nu bare lige... Du miner videre, og så går jeg lige ud og fikser det her, og der kommer et cut her, seere, så... Ja. Bare regn. Vi laver ikke noget stort imens der er cuttet. Det er bare Emil han miner dernede. Det er alt hvad der sker. Okay, jeg er tilbage lige om lidt. Hvis den overhovedet går ud af det. Det ved jeg slet ikke om den gør. Jeg kan også bare cutte i det, hvis der er meget. Bare lige sådan. Ja, det kan du også. Måske skulle jeg ikke lukke Skype. Hvad med det her? Det kan jeg godt lukke. Ja, Skype skal du fandme ikke lukke. Okay, jeg tror det er alt jeg kan lukke. Det kan også være fordi jeg har en film eller sådan noget. Der fylder meget, tjekker jeg lige. Vent, ikke sådan der. Ikke sådan der, sådan der. Jeg har kun den her Minecraft film, men det kan ikke passe. 11 megabyte, det kan ikke passe til det der lægger mig, så det må være det. Okay, jeg lægger ikke særlig meget lige nu. Du har ikke nogen pickaxe, har du? For at se. Jeg har en pickaxe, jo. Og skal du bruge en? Filmer du forresten? Jeg ved det ikke, jeg tjekker lige lidt. Værsgo. Tak. Altså, der står ikke noget billede på filmen, så jeg vil regne med, at jeg filmer. Ellers kan jeg også bare lige stoppe og starte den igen, hvis der. Ja, gør det Martin. Nej, men den ændrer lige hurtigt tal på filmen inde i den der map der. Så jeg er ret sikker på, at jeg filmer.
Okay, der bliver åbenbart ikke noget cut, guys, fordi I hørte lige alt, hvad fanden vi sagde der. Så... Yep. Og der er mere kul herovre forresten. Og det bliver nat, Emil. Jeg skynder mig over at hente noget træ, og så kommer jeg igen. Okay, du skal stige, eller? Ja, jeg skal have noget træ til også alt muligt andet. Jeg har 8 her, eller 8 wooden planks. Nej, det går nok. Det går nok. Jeg går over og henter noget mere. I skal bruge det til senere. Jo, jeg tror jeg kan se en... Nå, det er bare et bjerg. Jeg troede jeg kunne se sådan en jungle med dem der. Har du set den der helt vildt høje træer, der er kommet? Ja, det har jeg faktisk. Nice. Okay, zombier herovre, men det går. Jeg kan forsvare mig selv. De vil da vist også lave nogle nye templer eller sådan noget. Ja, det er ret sejt. I næste patch. Patch, ja. Update eller sådan noget. Ja, ting. Tak notch. Okay, zombierne kan... Ja, det går nok. Jeg kan sagtens være zombier. No problemer. Altså, bare du ikke dør. Jeg bliver ikke engang skadet, mand. Level 1. Fuck, man stiger hurtigt til level 1 her. Okay. Jeg har også lige noget sugarcane med tilbage. Har du? Ja. Okay, jeg har noget sand, vi kan bruge det på hernede. Okay, min træ... Måske... Jeg laver lige en... Hvad hedder det? Økse. Så jeg kan mine lidt hurtigere. Eller... Mine. Så jeg kan hugge lidt hurtigere. Må det være. Fælde træer hurtigere. Ja. Det er det, jeg mente. Sten. Økse. Jeg har fået gravet det hele ud, tror jeg. Sådan hvad det er, vi behøver. Okay. Du har lavet det godt stort, ikke? Det skal være kæmpe. Nå, det ved jeg ikke. Der er en edderkop på vej hernede. Jeg tror, jeg dør. Ja, det ved jeg ikke, men... Den kan ikke komme ned i 2 hul. Den kigger også bare ned på mig. Den har sådan nogle røde øjne. Nu er jeg faktisk begyndt at blive lidt bange. Vær tapper, Emil. Det skal nok gå. Ja, jeg skal nok være tapper. Jeg tager lige den her gris herovre, så kommer jeg. Det er Minecraft, Martin. Det er ikke fordi, du behøver at... Nej, men jeg gider bare ikke miste alle vores ting. Jeg hader sådan noget, når man dør til lava eller sådan noget. Et eller andet fuldstændig skudt i hovedet. Ja. Eller en creeper bagfra. Det er så irriterende. Ja, det kender jeg godt. Hvad sker der? Ja, det går. Der er ikke så mange monstre, faktisk. Hvor finder du henne? Jeg ved det ikke. Jeg er over på den der ting. Det var jeg sagde, vi skulle lave en ting over til. Jeg tror, der er lava herhen. Så vi behøver ikke gå under jorden, hvis vi skal lave et med lava. Vi kan lave obsidian heroppe, hvis vi bare putter noget vand på. Okay, nice. Så... Ja. Der er nogle folk, de siger her i Minecraft, at diamanter er tæt på lava, men det giver ikke nogen mening, hvis lava er oven på jorden. Nej, det tror jeg ikke på. Men den her pickaxe, den snart brugt op. Men jeg har vist noget... Oh my god, skelet, zombie, creeper. Jeg dør, måske ikke alligevel. Ikke dø. Okay, nu har jeg alle mobs i hele spillet på mig. Må jeg komme op og kigge, eller hvad? Ja, du kan ikke komme op og kigge, jeg er over på den anden side af øen. Okay, de sprang hinanden i luften. Undtagen skelettet. Martin, kan nu tilbage, det er fint nok, det du har. Okay, altså. Jeg prøver. Jeg vil bare gerne lige have den der gris der. Okay. Giv mig det der, og giv mig det der. Og så løber jeg bare. Der kommer noget bagfra nu, så bliver jeg sur. Okay, løb! Jeg har ikke... Okay. Jeg har lige lagt mærke til, at jeg faktisk ikke har noget lyd på Minecraft. Har du ikke det? Nej. Det sætter jeg lige på, når jeg kommer herover. Undskyld, guys, jeg har ikke noget lyd på. Jeg kan se den smukke måne herfra. Kan du? Ja. Den er firkantet. Det er ret awesome. Ja. Det er faktisk nice. Tænk at de selv har lavet månen. Hvor stjernerne, alting er simpelthen firkantet i det her spil. Det er helt utroligt faktisk. Det er faktisk godt nok. Det er godt lavet. Det er klart for det kravler sådan en edderkop over det der. Jeg tror faktisk, hvordan fanden skal jeg komme derned, Emil? Jeg kan ikke hoppe derned. Det kan du godt, og så samler dine ting op og så... Jeg gider ikke gå så langt igen. Jeg ved ikke hvor vi gik hen. Jeg kan lave en bro til dig lige hurtigt. Nej, vent, ikke noget. Jeg kan bare lave stiger heroverfra, så skal jeg bare... Ja, det her lavet. Jeg siger bare, der er lige nede, jeg kom derop. Fuck, nu kan vi ikke lave kul i hvert fald. Men vi har også noget kul. Skal jeg bakke op og tage den ned, jeg kom der, eller hvad? Nej, det går nok. Okay. 2 sekunder. Stiger, nå ja, sådan der. Okay, nu kan jeg se den i min sideskærm der.
Der røg min pickaxe. Okay, sådan her laver man stiger, guys, bare lige så I ved det. Okay, jeg kan se, den følger dig heroppe. Den angriber ikke mig, men den følger dig. Gør den det? Ja. Den står sådan og kigger ned i jorden og går rundt efter dig, når der er. Men jeg kan ikke huske, hvor fanden... Er det her, du mener ned? Ja, det er det. Okay. Jeg kan jo umuligt... Okay, fuck det. Jeg burde kunne overleve det her i hvert fald. Jeg har bare lige minet den 3 bred nu. Okay, hej Emil. Hej. Kan vi ikke lige... Sten. Okay, det er ikke perfekt, men det går. Nu burde der ikke kunne komme noget herned, medmindre det er sådan en mega sej creeper, som kan se os igennem jeg jorden. lige, vi mangler mad. Jeg har noget. Seriøst? Ja, kan du ikke lige... Jeg laver en lille furnace. Nå, okay. Hvad fanden var det? Det er bare mig, der mistede mad. Åh, fuck, mangler så meget. Okay, her, tag nogle æbler. Tak. Okay, brænd. Sådan der. Okay, svampe. Jeg har en hel masse svampe, jeg har 9 brune og 1 rød, så jeg kan lave en af dem der svampe ting. Jeg har faktisk også ved at være sulten, jeg spiser bare noget zombiekød. Hvad er det, du laver? Jeg havde tænkt mig, at jeg ville lave en mine. Nå, ja, okay. Bare lige fordi det er sådan lidt smart det her, hvor vi... Ja. Vi skal bare lige bruge nogle torches. Kan vi ikke? Okay, jeg laver den her 3 høj nu. Jeg havde også noget klaustrofobi. Det kan godt være, at jeg bruger vores torches hernede. Det er du ikke noget mod, vel? Nej, der er noget kul op ovenpå i morgen. Når det bliver dag igen. Hey Emil, forresten, hvor lang tid skal den her video være? Sådan... Jeg har slet ikke tænkt over om det. Vi skal i hvert fald... Kan du huske, hvornår vi startede? Nej. Okay. Men jeg vil gå ud fra, at det var 10 år 16 eller sådan noget. Okay. Går jeg ud fra, det må du ikke hænge mig op på. 2 sekunder, jeg tjekker lige... kan man ikke se på videoen, hvor lang tid den har varet endnu? Der står 2012, 6, 18, 16, 4, 8, 0, 1. Ingen idé om, hvad det er. 4 år 16 eller hvad? Ja, tror jeg. Okay. Ja, for den 18. i 6. i hvert fald, 2012. Gæt lige hvad jeg har fundet, Martin. Prøv lige at komme herned. Har du fundet jern? Ja, jern, hvis du siger på dansk. Men ja. Det er en dansk tutorial, Emil. En dansk tutorial? Tutorial? hvad hedder tutorial på... ved jeg hvad fanden laver du? Ja, jeg synes sgu da have det der. Hvad hedder det egentlig? Det hedder vel en slags guide eller sådan noget? Ja, men guide, det er også et engelsk ord. Hvad siger du? Guide, det er også et engelsk ord, vi bare har taget fra... Ja, fuck det. England, eller Amerika. Lige meget, kan det ikke være lige meget. Vi kalder det bare tutorial. I ved godt, hvad en tutorial er. Og hvis I ikke gør det, så google det. Jeg skal lave en pickaxe. Skal du bruge en pickaxe forresten? Ja tak, den her den er ved at være brugt. Jeg kunne sørge godt bruge noget TNT lige nu. Jeg går lang tid før vi kan lave TNT. Værsgo. Men på den anden side, så vil jeg også blende ind med mit skin. Men, ja, okay. Men bare lige mig det. Giver du? Jeg har givet dig. Ja, okay. Okay, sådan der. Perfekt. Vi kommer i hvert fald til at have masser af sten. Det lover vi nok ikke til at holde lige frem over. Nej. Men vi skal også have lavet et ordentligt hus på et tidspunkt. Ja, nu starter vi lige ud som det her, men... Kan vi ikke lave sådan et hus ovenover det her? Sådan, det her det er en slags kælder eller sådan noget? Eller skal vi lave et hus et helt andet sted? Det vil jeg fandme ikke, Martin. Det må du. Du har sådan nogle kreative idéer. Det ved jeg ikke. Det må vi beslutte senere. Og hvis I gerne
Hvis I har sådan en eller anden idé, så skriv en comment til os, og så... Ja, så laver vi det. Så bygger vi det. Lige meget hvad det er. Ja, faktisk lige meget hvad det er. Så længe det kan bygges i Minecraft. I skal ikke sige sådan... Nå, men vi vil gerne have til at lave en rumraket. Ja, Det kan måske godt bygges, men det bliver svært. Så hvis nu bare kunne lave et eller andet... Vi kan måske lave et slot eller sådan noget. Det er nok det højeste, vi kan lave. Ja, du skal huske det survival. Ja, men vi kan sagtens skaffe materialer. Det er ikke kreativt, mener jeg. Ja. Vi kan godt skaffe materialer til det. Godt nok. Måske skulle vi også prøve nogle modes af på et eller andet tidspunkt. Ja, ikke her allerede. Vi skal i hvert fald gennemføre... Hey, vi skal gennemføre Minecraft. Det vil sige, at vi skal ned og kæmpe den der boss dernede. Ja, vi skal bare gøre så hurtigt som muligt. Nej, vi skal tage os tid, Emil. Ja, vi skal dernede, så det ikke tager 100 år. Ja. Det skal ikke være sådan, de skal se 500 episoder. Jo, det må det gerne for din skyld. Ja, nå ja, okay, på den måde. Jeg vil gerne se alle vores episoder. Igen, og igen, og igen. Hvis det er noget. Skov. Hvad er det, du bliver bare med? Okay, du bliver med det her. Okay. Jeg kan tjekke lige om det er dag. Det er dag. Jeg går op og tager noget kul og sådan noget. Kan du godt lave sådan en klokke på et eller andet tidspunkt? Eller hvad fanden hedder klokke? Jamen, man skal bruge guld til det. Ja, men det kan jeg mærke, det er til på. Ja. Hvis bare jeg havde noget til en ting. Nå, nu faldt det ned i vandet. Der er vand lige over os, forresten. Er det det? Ja. Og masser af kul. Jeg har 30 her. Okay, du har mere end mig så. Jeg slår dig i alting. Træ, Emil. Træ. Jeg har faktisk ikke noget, så... Jeg har fundet en cave, Martin, Og en masse monster. Nej, jeg skulle lige sige monster spawner, men hey, der er jern. Godt, Emil. Masser af jern. Ja. Hvad er det første, vi skal lave ud af jern? Jeg synes, jeg kan ikke lide at bruge jern til sådan noget armor og sådan noget. Jeg synes, det bliver brugt hurtigt. Nej, men det skal man nok, hvis det er. Ja, på et tidspunkt bliver vi nødt til det. Vi skal fandme også have en pickaxe. Ja. Ja, jeg har også fundet jern heroppe. Deroppe? Ja, på overfladen. Utroligt. Ja. Nå, men jeg har... En pickaxe er snart brugt. Lort. Hey, mere jern. Skal vi lige slutte parallelt snart, eller hvad? Jeg ved ikke. Fordi det skal heller ikke være sådan noget, de skal se en time af en ting. Nej, det er selvfølgelig rigtigt. Men vi kunne også bare lave den på en time, og så, dele det op. Bare cut i det. Lag. Sådan der. Jeg ville foretrække, at vi havde været filmet i 20 minutter cirka, og så går derfra, men det er sådan... Men så skal vi faktisk cut fra her nu, for vi har filmet i 23. Okay, men skal vi så sige det var det? Men skal vi... skal jeg så starte den igen? Lige efter? Nej, det finder vi lige ud af. Det skal først slutte den. Laver vi kun én episode? Og så... Okay, ja. Det finder vi ud af. Ja, det var så første episode af vores Minecraft Survival Tutorial. Og... vi ses næste gang. Ja. Hej. Hej.